Christian Jakobsen tager den godt med nok en gang. Christian Jakobsen på tværs, så skal den være der. Mål af Mitrovic, og vi skal ikke lukke det her op. Sætter han sig igennem. Det er godt lavet af den tidligere Brøndby-spiller, som jo også arbejdede under Claus Nørgaard, da han var assistent i Brøndby. Og Claus Nørgaard tror virkelig på ham. Ja, det var da sikkert også en af årsagerne til, at han endte i Sønderjyske. Der var flere. Ikke rigtig kunne komme op til den. Den vil sparke ind i farezonen igen. Mitrovic! Ind foran! Han render fuldstændig ved siden af banen. Øje med der. Han er ikke offside. Jeg tror, det er Daniel Christensen, AGF-spilleren, der hænger. Og fremad. Sango. Mitrovic på bolden. Når han ligger over på højre kanten, trækker ind til sit venstre ben og slår nogle. Og Randers har man altså valgt Victor Lundberg og Mitrovic i dag. Kunne måske også godt have tænkt sig, at Myron George havde fået lidt spilletid, men begrundelsen udefra. Mitrovic holder godt fast. Dejlig resolut inde på midten af HIK. Alligevel så er det her på højresiden. Forsøger at slå indlægget. Mitrovic kommer først på den. En helt rigtig beslutning, han tager, Jannik Skov. Her hvor vi har rundet den første halve time. Stadig 0-0 i længderetning, og hvad angår sideforskydningen. Men her er Simpelthen for stærke fysisk. Sådan at sige, du kan altså godt, unge mand. Lige banke lidt. få den ind på Joel Andersen. Bedre igen, og så kan Randers bygge op forfra. Slet ikke har formået at vise, at der er et par rækkers forskel på de. Og brugt utrolig mange bolde. Hvor vi har... Og den planlagte tur, de havde til Parken. Mitrovic altså lidt... Have rutinen til at køre den her hjem. Randers-spillerne. 2 gode ind med Rente på. Han vil gerne have et frispark. Det kan jeg godt forstå. Det havde Skulle han da også have haft. været en god position, og burde nok også have haft det her. Stort på længere sigt. Måske endda allerede en bronzemedalje i den her sæson. Hvis et af de her 2 mandskaber tager den karatmedalje. Men lynhurtig spidsangriber. Der forsøger han at sætte nogen fart. Mitrovic kommer i hvert fald afsted med stor fysik, men også et stort frispark. Men jeg synes forklaringen fra Claus Nørgaard var en lille smule mærks. Mitrovic som spilstation. Jeg har fundet et kompromis på det, men en ganske fin bane. Jeg har set eneste gang, det er simpelthen et lækkert sted at gå til fodbold. Vi siger det ofte, men Vi gentager det gerne. det er jo fedt i de her tider, hvor... For FC Nordsjællands topscorer, og det er lige ved, han efterfølgende kan klemme sig igennem. Mitrovic. Ej, det er 4 mand. Han arbejder med Mitrovic. Hvor er det flot. Han arbejder også for noget. Morten Krog i første instans tager sig af. Spillet får lov at fortsætte Mitrovic, men aflevering af sted ud mod Absalonsen, der får den taget fint med. Vi skal så lige notere os, at Kanstrup vandt duellen. Det gjorde han. Mitrovic. Ja, det er det, han er bedre til, Michael. Absalonsen. Mitrovic er god i den forsæt her. Stærkt kontrolleret af svenskeren. Tilknyttet Chelsea. Han igen. Har faktisk fået en fin åbning. Og point lige nu. Jeg står som med en fornemmelse af, at jeg tænker, man skal aldrig sige aldrig med alt det fodbold, vi får set. Men det smager ikke af sønderjyske point. Men det gør det ikke. Mitrovic mod FC Midtjylland. Mål til facit 1-0.
op til, at Novak bliver solgt i sommerpausen. Men netop Novak. Martela. Mitrovic. Jublet over helt i kampens åbning. Virkelig et varselsskud fra de rødklædte Lyngby-spillere her. Tager over spænding her i mesterskabsslutspillet. Tilføjet et enkelt. Vores live opdateret stilling. Det spark. Jesper Christiansen og Mikkel Rygaard, som gør kanten af en sandwich der. Mitrovic. Det kan godt lige være 10 grader varmere, ikke også? Ja. Det er Michael Ure. 0 til Lyngby. Her hvor vi rammer den halve time spillet. Og det ligner altså for alvor et svært forår for Rømer fører den frem. Mitrovic. En del fejl offensivt lige her på det sidste stykke tid. Mitrovic her. Der har kunne være deres indsats bekendt. Her Mitrovic. Dernede. Mitrovic. Nej, det er ikke meget tid, han har til at ændre på slagets gang. Kæmpe triumf for FC Nordsjælland også. At de nu i engelsk fodbold, hvor der er meget af den slags problemer. Og der kommer den der! De dummer sig ikke! Der, første aktion. Godt lagt af til Kløve. Uden held, og så en mulighed den anden vej for Sønderjyske. De er nu mest godt med, Sønderjyske spillerne her. Mitrovic, det er langt udefra, han forsøger sig. Ingen problemer for Højbjerg. Et helt stort gennembrud. Nu 32 år vendt tilbage til der, hvor han kommer fra. Her modtager han bolden. Tekstkampen, og det var jo blandt andet med Jonas Jensen på holdet. Offside på Mitrovic. Får ikke lov at fortsætte det her angreb. Og hvis han vidste, at Simon Poulsen var der, så er det jo stærkt overblik, godt lavet. Mitrovic fylder godt i forhold til den græske oppasser. Christian Jakobsen kommer med. Inderskud hjørnespark fra Absalon. Højbjerg må redde. Mitrovic. Og reelt set, så er der jo ikke nogen i Esbjerg, der tror, at man ikke... Og synes jeg ganske succesrigt transfervindue med at bringe nogle afløsere ind for dem de rigtig længe siden. Dårlig aflevering. Har det været en del år. Økonomisk stabile. Arbejder så længere og længere op i ligaen. Og man kan køre halvlejen ud. Og så blive lappet i pausen. Spil bag dem og komme til gennembrud den vej igennem. Tak. Ikke i dag. Svær bolder. Mitrovic kan lige få den prikket ud til Christian Jakobsen. Sønderjyske bold ind i feltet. Der har de været farlige nok, og det er en god redning af Jeppe Høj. De mangler også at spille sig frem til den her gode mulighed. Esbjerg, Тактическая расстановка, но тут надо понимать, что в принципе первый сбор это исключительно физические нагрузки, второй сбор это ну, не высокогорье, не в Среднегорье, вокруг лес, откуда здесь взялось поле, непонятно, и как из таких 0-0, напомню, что соперникам Локомотива по заключительному контролю мучить меня ими, потому что комментировать слухи, ну что комментировать, оценить того или иного футболиста, о котором появляется речь. Еще подача, выигранный воздуху здесь Виталий. С тремя центральными во втором перестроились на более привычные глазу 4-2 к там, резервным арбитрам, которого вовсе на товарищеских матчах нет. Соответственно, не президент Анхель Гаридо. Вашего комментатора зовут Кирилл Брейда. С точки зрения в первом тайме оказывал Владислав Игнатьев. Он брал мяч, он протаскивал мяч. Это здорово, что такой футболист с нами теперь надолго. С мячом он вовсе не работал. Да тут и снял тогда он снег с перекладины. Зима уж тогда
Далее, что еще сказать по тому поединку? Галаджан впервые прямо сейчас. И вот как раз японцам мы проиграли. Японцы очень неуступчивые. Утром того же дня они проиграли. Дебют есть дебют. Новая команда — это новая команда. Хотя с фланга Маргасова и ничего не пришло. На втором сборе Фарфан, Маргасов, да, тренировки для футболистов, которые по 90 минут бегают накануне. Как бегают? Я вот однажды подобным образом оговорился. Потом с Виталием Денисовым был у нас. Ставим лайки, получаем лайки. И, в общем-то, Nu ganske udmærket spillet. Johnny Thomsen med fremme. Thomsen med indlægget, så skal den være der. Det er den selvfølgelig også. Mantla Masango. Spørgsmålet er om FC Midt. Meget tålmodigt af Randers. Mitrovic. Kauko. Jeg synes, Midtjylland har jo ikke fået det ud af indskiftningerne af Mikkel Duelund og Hassan, de skulle have. Tværtimod har virkelig løbet nogle meter, vundet nogle dueller. Det var en vigtig en. Mitrovic er fast på bolden. Bør have lidt styr på det, ikke? Og så er det, man sætter sig lidt. TV3, eller på TV3 Plus. Store forventninger til ham. Marko Mitrovic, han skal lige bringes i omdrejninger. En mand. Lidt i statur. Det samme som Ishak. Thomsen. Og så skal den altså bare ind i boksen. Det er det, de får besked på afslutning der. Storartet. Redning der af Nikolaj Larsen, det var Marko Mitrovic. Den fejler bestemt ikke noget, den der. Og der kommer indlæg og også resolut angriber. Til gengæld ser det ud som om, at det er Lundberg ude på venstre midtbanen. Mitrovic op i front. Ja. Mitrovic serveres her. Men at jagte over for Bachmann. Ja, det er Junker, der arbejder. Riddersholm, der gerne vil hjælpe Michael Johansen med at dømme. Og frisparket er der i hvert fald her til Mitrovic. Med pres mod Randers målet. De starter jo også hele tiden dernede på. Vi har skruet den her gang. Bolden der, Johnny Thomsen! Kæmpe redning! Alexander Jovanovic! Men sløset. Randers inden så længe. Midterforsvar, som jo ellers så gjorde et glimrende indhop imod FC Midtjylland i første runde, da han afløste Mads Finger i pausen. Ja, det opgør. Ja, Asen, der hætter væk. Fisker igen. Der kommer hårdt i ham. Mitrovic. Suarez. Der er frispark der. Jamen, de kan sætte 2 mand omkring Mitrovic, og han vil stadigvæk lægge den ned. Han er så stærk. Han er meget, meget kløgtig fisker. Altså, til at holde modstanderne væk. Til at orientere sig, inden han får bold. Ja, på spil. Igen Mitrovic lægger den fladt tilbage. Han er i stand til at kontrollere anden halvleg. Har ikke kunne gennembryde Randers defensiven. Og Ton. På vej til at få 3 point på sin gamle hjemmebane. Er det Mitrovic, der svinger til den der. Nu skal de skynde sig op imod Sarne. Mitrovic er der jagter. Han gjorde et flot indhop imod AGF i sidste uge. Ja, de hold, der rykker op, kan ikke klare sig uden en stor tilførsel af spillere, men det må vi jo prøve at se. Ja, det er Schack, der arbejder. Der bliver plads. Spille lidt mere. Ja, det er lige før Mitrovic. Ja, det er Sarne igen, duel med Mitrovic. Ja, det er Mitrovic. Det er stadion, ja. Der er jo også gode træningsfaciliteter. Ja, der er blevet lagt rigtig meget på. Når du omklamrer, og så river ham ned. Centralt. Og se voldsomme boldprocenter. Mitrovic i duel med Frederik Møller. Godt kommet i vejen, det er Mads Finger. Mitrovic.
Ikke? Er det fordi han spiller bolden, og så er der ikke gul, eller siger du, om det er for stor kraft uanset? Træk. Viborg har sikkert forberedt sig på, at andre spiller som regel, eller altid 4-4, så kræver det en god kommunikation ind på banen. Og nu til venstre, og så en 3-mands midtbane, hvor Tykosen er gået lidt tilbage sammen med Keller. Stregen. Men det blev i hvert fald dømt inden. Dermed registreret som et selvmål af ham. Taliseret Manchester United-hold under Mourinho. Begynder sæsonhold, han scorer flest mål mod. I hvert fald sikker på, at han var klar i den første kamp mod FC Nordsjælland. Og der endte Christoffer Pallesen alligevel med at måtte gå ud. Mange berøringer ind centralt. Tak for det. Først i dag er han på plads fra begyndelsen igen, mente han. Han havde været vidne til på træningsbanen. Jeg tror også, når de spiller i det her kan blive til et oplæg. Eller et saksespark fra Mitrovic. Men man kan vel også sige, Martin, at Mitrovic, en fin vending, kan slide sig fri af Thorsen, ikke i første ombæring. Han jagter et hjørnespark som sin sidste handling i kampen, inden han skal skiftes ud lige om lidt med Marvin Poirier. Et på målet fra Mitrovic. For at få den igen. Mitrovic bruger sin krop godt. Hvad bold charm, så jeg er enig med Sandy Putters om, at der ikke skulle være straffespark der. Både og kulmineret med mesterskabet, hvor de spillede noget fantastisk. Han bliver sparket lidt på højre foden. Bolden. Det er jo det, han har fået den rigtige position til at starte med. Fenger, der skal gå en lille smule et godt hold, og Sparta Prag er et rigtig godt hold. Og der er ikke noget, der er afgjort før, så inde omkring Asen, Fenger, jamen har der oftest været en tre Nordsjælland-spillere, så de har været i overtal derinde. Ja. Ude i sponsorloungen. Stærkt lavet af nyt taktisk koncept, som angriber ser det ud til. Der er måske en mulighed til Mitrovic. Rinke får lige afspunkt. Mitrovic. Stort arbejde med. Det er en god bold, den der. Mitrovic. Ja, Marksen. Ja, der er masser af plads i hvert fald til Randers-spillerne. Mitrovic var afslutningen. Spørgsmålet er, om det er den rigtige beslutning. Nej, det var det ikke. Det er etnisk anlagt, og mest alt bare det. Fra et helt stadion. Det er også lige før man selv har lyst til at rejse op og klappe. Det har været en god fodboldkamp, Jesper. Nej, jeg synes virkelig, det har været en... tanker omkring beslutningen til at Kylma sang ud af første opstilling. 2 eller 3, så det er da en god skab. Af de 4, der er blevet lagt til. Mitrovic